Lad os sige, at vi starter med at have 3 æbler, og derefter får vi 7 æbler. Vi starter med tre æbler, og derefter får vi 7 æbler. Spørgsmålet er så, hvor mange æbler vi har i alt. Prøv en gang at tænke over det. Det er rimelig lige til. Vi starter med 3 æbler, og vi får 7 æbler mere. Vi har derfor 3 plus 7 æbler. Det er 10 æbler. Men lad os nogle gange sige, at vi får dogene til at skrive æbler. Og i stedet for æbler bruger vi bogstavet A. Lad os prøve at tænke over et nyt scenarie. Den her gang starter vi med at have fire æbler, og derefter får vi to æbler. Hvor mange æbler har vi så nu? Hvor mange æbler har vi nu? Og i stedet for at skrive æbler skriver vi A her. Hvor mange A'er har vi nu? Og igen kan du prøve at tænke lidt over det. Det er lige ved landevejen. A repræsenterer æbler, og hvis vi har fire æbler og vi får yderligere to æbler, så har vi i alt seks æbler. Og i det her tilfælde repræsenterede A æbler. A kan dog repræsentere hvad som helst. Hvis vi har 4 a hvad A repræsenterer, og vi får yderligere 2 af det, A repræsenterer, har vi i alt 6 af det, A repræsenterer. Vi kan også se på det som, at vi har 4 A'er, og vi får yderligere 2 A'er, så har vi i alt 6 A'er. 4 A'er er det samme som A plus A plus A plus A, og hvis vi lægger yderligere 2 A'er til det, har vi plus A plus A. Hvor mange A'er har vi nu i alt? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har 6 A'er. At tænke på det på den måde er en lille smule mere abstrakt. Lad os sige, at vi har 5 X'er. X kan repræsentere hvad som helst. X kan eksempelvis være et tal, så hvis vi har 5 af det tal, og vi trækker 2 af det tal fra, hvad får vi så? Hvor mange X'er har vi så tilbage? Hvor mange x'er har vi tilbage? Det svarer til 5x minus 2x, og hvad giver det? Prøv lige at tænke lidt over det. Hvis vi har 5 af noget, og vi trækker 2 af det fra, så står vi tilbage med 3 af det. Det er altså lige med 3x. 5x minus 2x er lige med 3x. Prøv at tænke over, hvad det betyder. 5x'er er faktisk x plus x plus x plus x plus x. Vi fjerner derefter 2x'er. Vi sletter 2 af x'erne. Fjern 1x og 2x'er, og så står vi tilbage med 3x'er.